Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til vores foredrag her i aften. Vi har glædet os helt vildt meget til at komme og fortælle lidt om, hvad tanker vi gør os i forhold til det med at skabe nogle gode og nærende rammer for os, så vi kan skabe os et arbejdsliv, som vi rent faktisk vil elske at stå op til hver morgen. Nogle af de tanker, jeg gjorde mig, da vi snakkede om det her foredrag, vi gerne vil ud og inspirere andre med. Det, der kom op for mig flere gange, det var, er du villig til at kigge på din egen lort? Og den snak tog jeg sammen med Pernille, som jeg har taget med i aften. Og Pernille har jeg arbejdet en del sammen med det sidste stykke tid. Hun arbejder som specialarbejder på en skole og er lærer. Og jeg er fuldstændig vild med den måde, hun vælger at bruge sin viden og sin indsigt i relation til sit arbejde. Så helt ærligt, Pernille, da jeg sagde til dig første gang, at du er villig til at kigge på din egen lort, hvad tænkte du så? Ja, hvad tænkte jeg? Det første, der kom til mig, det var, at det er jo ikke mig, der er noget galt med. Det er jo alle de andre. Det kunne jeg godt høre. Det holdt ikke. Så jeg begyndte faktisk at tænke over, at det, jeg sender ud til mit team, jo også har rigtig meget at gøre med, hvordan vi fungerer sammen. Det nemmeste, det er bare at sige, at det er alle de andre, der er noget galt med. Og det ved jeg jo godt, det er det ikke. Hvis vi skal vækste og skabe, så har vi alle sammen et ansvar for at få tingene til at løfte. Ja. Nu har jeg arbejdet med personlig udvikling i mange år, og jeg har altid forsøgt at se en ære i og hele tiden kigge på min egen model af verden og se, hvad det var, jeg kunne bidrage med ved at kigge på det. Og et af de ting, der sådan gik op for mig i forhold til det, jeg havde også super hamrende travlt med det der med at fikse alle de andre, fordi hold kæft, der var mange ting, de ikke havde styr på. Jeg var så færdig. Og jeg havde ligesom dig, det gik jo rigtig meget op for mig, hvad der rent faktisk kan ske, når det er sådan, at jeg er villig til at kigge på min egen model af verden. Og specielt kigge på de ting, der ikke fungerede i min model af verden. Og det er sådan set lidt deraf, at overskriften med, er du villig til at kigge på din egen lort. Og det betyder, at for mig, at vi rent faktisk er villige til at kigge på os selv, når vi bliver følelsesmæssigt udfordret. Ganske kort fortalt. Da du sådan valgte at kigge lidt på din model af verden, og hvad du sådan kunne gå med, altså hvad ligger der for dig i den der sætning med, eller hvad lå der under den, da du dykkede ned i det der, Pernille, er du villig til at kigge på din egen lort? Jamen, det var jo som jeg sagde før, at lige pludselig gik det også op for mig, at den selvindsigt, jeg har, den skal jeg jo bruge på mit arbejde også i forhold til, jamen, hvad er det, jeg bidrager med til fællesskabet? Det kan ikke nytte noget, at jeg kun kigger på, hvad er det, de andre de bidrager med. Og det er bare det nemmeste, det er at kaste ansvaret fra sig, og så se på det, de andre gør forkert. Så da jeg først sådan begyndte at få den her wake-up call i forhold til, at jamen, jeg gør også noget, der ikke er, der er nogle gange, hvor jeg ikke tror på mig selv, og står ved mig selv, og da jeg først begynder at finde ud af, at jeg skal ikke hente hele verden, men jeg kan gøre noget ved min egen tilgang, så er jeg meget mere fri og glad i mit job, og kan se, at jeg rent faktisk er i stand til at gøre en forskel for de elever, som jeg arbejder med. Ja. Altså nu vil vi vil forhåbentlig komme vidt omkring i aften, men den her sådan lige appetizer, jeg får lyst til at spørge dig, hvad har du oplevet, som har gjort den største, altså hvad har du gjort, der har gjort den største forskel, både for dig selv og i dit arbejde? Altså, hvad har du selv gjort? Helt sikkert, at jeg har vendt den indad. Jeg har hoppet hjem i mig selv og arbejdet herudfra, i stedet for at fikse den ydre verden og alle de andre. Fordi lige så snart jeg bliver bevidst om, nu hopper jeg over i de andre og siger, at de ikke gør det på den rigtige måde, ud fra min model af verden, så er jeg godt klar over, Pernille, den går ikke. Så den største forskel, kan jeg mærke, er, at jeg simpelthen arbejder inde i mig selv og tager udgangspunkt i mig.
Altså nu er jeg jo ikke lærer og alt det der faglige sjov der, men det jeg lige kommer til at tænke på nu, det er, hvis nu vi siger, du kalder den godt nok et tal, men jeg siger skolereform, for eksempel. Det er jo fandme ligesom en benzin på et bål, har jeg oplevet. Da den kom ganske kort lige her til sidst, inden vi slutter af med den her appetizer, hvad valgte du at gøre med reformen, da du blev præsenteret for den? Jamen, jeg valgte simpelthen, at jeg var smadret glad for mit arbejde. Jeg har fået noget, der ligner et drømmejob, og jeg tænkte, okay, den her skolereform vil have, at jeg skal have fuld tilstedeværelse på mit job. Det kunne jeg egentlig se en masse fordele i, fordi lige pludselig så har jeg fået mulighed for at få noget tid, hvor jeg kan spare med mine kollegaer. Det var førhen ikke særlig nemt at lægge kollegial sparring ud over den tid, vi underviste, fordi så har folk egentlig bare travlt med at komme hjem, og så forbereder vi os hjemme, og vi har forskellige måder at forberede os på. Nu, hvor vi har fuld tilstedeværelse på skolen, så er der meget større mulighed for og fleksibilitet i forhold til, at vi har hultimer, og så kan vi sætte os sammen, og så kan vi lave noget knaldgodt undervisning til de her. Så jeg valgte simpelthen at se på det som en udfordring, i stedet for som en begrænsning. Og jeg har fundet mig godt til rette i den nye skolereform. Ja. Super. Det kommer jeg til at høre meget mere om. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at du har valgt at sige, at du gerne vil med som assistent. Og det er super fedt, fordi det er rent faktisk sådan, at Pernille, hun skrev lidt røv på mig, hvis der kommer for meget faglighed ind over. Faglighed forstået på den måde, at Pernille ved en hel masse, kvæg hun er uddannet lærer og uddannet sig speciallærer og sådan nogle ting. Det interesserer mig ikke en klaphat overhovedet. Jeg er interesseret i mennesker, hvordan de kan få et liv, de elsker at være i. Så det er lidt camouflage, at vi har taget dig med, fordi så hvis jeg kommer helt ud af skide i forhold til de nogle markante holdninger, jeg har nogle gange til tingene, i forhold til det budskab, jeg gerne vil formidle, så bliver du lige hævet ind, og så regner jeg med, at du redder røv på os alle sammen. Ja. Lyder det fantastisk? Jo, helt sikkert. Cool. Ja. Godt. Vi kører videre.